Take one. Jeg er blevet landmand, fordi jeg ved det. Jeg synes, det er en fed måde at leve på. Man er en del af naturen, fra man står op, til man går i seng. Det synes jeg er ret fedt. Hej, jeg hedder Thomas, og velkommen til min gård. Da jeg var barn, der havde jeg egentlig ikke lyst til at være landmand, fordi jeg så, hvor meget min far arbejdede. Det var først, da jeg blev ældre, egentlig, jeg fandt ud af, at det var egentlig det, jeg gerne ville. Da jeg startede med landbrugsuddannelsen, der troede jeg egentlig, at jeg havde lyst til at køre traktor. Og det var først senere hen, jeg egentlig fundet ud af, hvor fedt det er at passe køer. Så det skal være noget, man brænder for. Jeg starter min morgen med at komme i gang med en plan for dagen, inden alt for mange vågner op. Der er ikke nogen medarbejdere, og heller ikke jeg selv. Vi spiser sådan set ikke, før vi har sørget for, at vores køer har fået noget mad, og de har det godt. Det er sådan ligesom udgangspunkten for en morgenstund. Hun er blevet meget bedre nu, men det er bare der på dato. Vi tænker på dyrevelfærd ret tit. Nu er vi lige ved at gå i høsten, og så bliver der jo rigtig mange timer. Vi skal både køre en masse korn, og vi skal hente en masse halm hjem, og vi skal passe vores køer samtidig. Så der er nok at lave. De maskiner, man har i dag, altså, det er ikke længere kun en motor, en gearkasse og 4 hjul. Selvfølgelig er der nogle mærker, der er bedre end andre, ikke også? Men det er lige så meget med, hvad kører far med, ikke? Hvad man opflasker med, fordi dem har derhjemme, det er det bedste, ikke? Vi driver en mælkeproduktion, og vi laver mælk. Og det har man gjort i 1000 år. Jeg tæller aldrig nogensinde timer, hvad man laver. Det er på den anden side 100 timer hver uge. De bliver malket i vores mælkerobotter. De bestemmer selv, hvornår de bliver malket. Altså, hvis ikke de kommer til malken, så henter vi dem ud i holdet. Fordi hvis ikke en ko bliver malket, så bliver den også syg. Men det er også lige så vigtigt for os at få holdt deres skind ren. Fordi en ko, der har et godt ydre, er også en ko, der har det godt. Ja. Hvis jeg har haft et par dage, hvor der har været meget run på, så prøver jeg at bruge de sidste eftermiddagen på at være inde hos min familie. Mine børn kan komme ud i weekenderne og være med at køre maskiner også i hverdagen. Og de synes også, det er fedt at komme ud og klappe vores køer og lege med vores kalve. Jeg er så heldig, at min kæreste med min produktion også. Og vi hjælper sådan set med at få passet gården. Så vi har sådan lidt en del tid sammen i løbet af dagen. Der skal ikke være noget pres. Man skal gøre det her egen frivilligt, fordi det er noget, der tager rigtig lang tid. Og det er noget, der påvirker ens familie at leve på. Min far var meget syg de sidste par år. Han havde kol, og han kunne faktisk ikke særlig meget. Det var egentlig derfor, vi satte gang i vores omskifte. Så vi lavede faktisk et clean cut. Jeg købte en frihandel af ham. Og omkring midt i maj i 17, da vi tog først lidt, der blev min far indkaldt til transplantation til at få nye lunger. Og de opererede ham, imens vi lå herhjemme og arbejdede og høstede slet. Og om søndagen havde vi dækket. Og det var dækket, skulle vi køre op til ham. Og det var ret fedt. Siden der er det bare blevet bedre. Det er ham, der holder fuldstændig styr på vores dyr på folden har det godt, og vores folde er i orden, så de render ud, og de har det godt. Jeg synes, det er en fed ære at kunne gå i ens fars fodspor og kunne gøre det her til en familievirksomhed. Det synes jeg er fedt. Det gør mig glad som landmand. Der er en eller anden ærbarhed i at producere fødevarer. Det synes jeg driver mig egentlig rigtig meget, at jeg får lov til at lave noget, der er så vigtigt. Det er nok kun bønder, der siger det selv, men man har brug for en bunde 3 gange om dagen. Altså, du skal have noget morgenmad, du skal have noget middagsmad, du skal have noget aftensmad. Jeg tror snart, vi er så få, der er landmænd, så bliver det snart noget unikt.